Dommer Didriksen. Dommer Dorte Didriksen. Nå, det er et efternavn, ja. Så kan man sige Dommer Dorte Didriksen. Eller Dylan. Dilla, dylla, dilla. Dilla, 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 dilla. Nå, men ja. Helt ærligt. Godmorgen, mit navn er Brian, og du er landet på den danske brumbas. Velkommen til. Der er tog i dag, så derfor har jeg sat mit 360 op. Jeg vil gerne vise, hvor irriterende er at køre bag nogen, der ligger med toglys, når du kan se deres røv på afstand. Altså, jeg forstår ikke. Jeg forstår ikke folk, når der bliver tog. Det gør jeg. Der er tit, jeg ikke forstår folk. Men jeg forstår bare ikke folk i det her tilfælde. Hvis jeg kan se dit køretøj på afstand uden toglys, og du kan se mit uden toglys, så er der ingen grund til, at toglygterne er tændt. Så sluk lortet for helvede, mand. Jamen, jeg forstår det ikke. Jeg forstår det ikke, og det kommer jeg nok aldrig til. Jeg er på vej over efter det første skolebarn. Vi starter ud, og vi er i gang, og der var mega torden regnvejr. Jeg har sovet elendigt i nat, hvilket er mega træls. Jeg føler mig ikke sådan træt, men jeg føler bare et eller andet sted, at jeg ikke får sovet dybt og ordentligt. Og det irriterer mig sgu et eller andet sted, fordi jeg tror, uden at være sikker i min sag, jeg ved ikke, om der er fuldmåne her tredje dag, fjerde dag, inde i 9. måned. Jeg ved ikke, om det er derfor, men det sker også en gang imellem, at månen tager sin trækkraft over mig, så jeg sover elendigt omkring de nætter, hvor der er fuldmåne, eller månen trækker alvorligt i vandet, eller et eller andet. Jeg ved det ikke, men der er noget med noget kosmos kræfter. Jeg ved det ikke. Jeg ved bare, at der er en gang imellem, og det passer faktisk tit og ofte med, at der er fuldmåne. Eller et eller andet med månen, den har været lidt mere aggressiv. Og trukken. Det irriterer mig bare, hvis lastbilchauffører, de også kører rundt med toglygter. Altså, de burde kraftigt vide bedre. Prøv at se, hvor langt vi kan se. Altså, vi kan se den bil, der drejer deroppe. Vi kan se tankstanderens skilt. Så er der ikke toget, vel? Så er der de der bløninger der render rundt og tænker, oh my god, der er tog. Og så ryger toglygten på. Jeg kan se en vogn på 100 meters afstand, for det lort af. Ej, mennesker. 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 Ja, det er et spørgsmål om tryk fordeling, det der, du. Okay. Jeg kører ned og henter mit første skolebarn, vi ses senere. Så må vi se, om der kommer noget efter. Ligesom i går. Der havde vi sådan en lille dame, der lige skulle køre lidt frem og tilbage. Og fik hende oven i købet begge retninger. Det var meget ubehageligt. Ubehageligt. Rolig rebil for sana. Tager både kantsten og alt muligt. Der kan man godt se, det er firmakøretøj. Det var sgu ikke hans egen. Og lige køre lidt stille og roligt op ad gaden her. Streeten her, den er sådan rimelig smalligagtig. Ikke lugte, men smal. Der er ikke særlig meget plads at give. Nej. Okay. Vi ses senere. Jeg skrider, jeg smutter. Jeg er den, der har andre ting at tage mig til. Så som at køre autobus. Okay, hun så farlig ud hende der. Jeg kunne ikke se, om hun smilte for sin briller, eller om hun havde tatoveret øjenbrynene på, eller om hun var fuldstændig underlagt plastikkirurg. That shit freaked me out, man. Det var det. Nå, okay. Den er lort. Vi bakker lidt uden at vide, hvad vi egentlig bakker efter. Godmorgen. Swish. Så kom vi sgu hele skinnen frem, dog. Det var bort af. Jeg må sige, at morgenturen her til morgen, den er godt nok usædvanligt smuk. Jeg ærger mig lidt over, at jeg ikke fik taget mit kamera med, fordi jeg havde faktisk tænkt mig, at solen... Altså, jeg lå med en tanke. Skal jeg tage mit kamera med? Ja eller nej? Og hvorfor? Fordi jeg var sikker på, at der var et skydække. Og der er et skydække. Så jeg er sikker på, at solen ikke kommer ordentligt igennem. Den risiko var der. Og så var der den risiko, at solen, som den gør lige nu og her, faktisk lige præcis kommer igennem. Men det er ikke nok til at brænde det tåge af, der ligger. Så derfor så vil man få den effekt, som jeg snakkede om i går. Og jeg synes sgu, det er lidt irriterende, at jeg ikke har taget det med nu. Jeg er stærkt overbevist om, når vi kommer ud i skoven, så er der de her fine lyskejler her. Så jo, vi er på vej ned igennem Skørping, stille og roligt. Vi har trykket en ny tur, der er ikke kommet en ny tur ud. Jeg kan da lige for en sikkerheds skyld trykke ind. Så i princippet, så er vi på vej over for at tanke.
Überfürsten sagde godt nok, at der kom en sms ud fra Überfürsten om, at der skulle holde en fartvogn over ved Skørping Skole. Den lagde jeg sgu ikke mærke til, men det var nok, fordi jeg havde mere travlt med naturfænomen. Tåge og sol. Så nu kommer solen rigtig til at skinne. Og det er faktisk lidt uhyggeligt. Hvad bulle markerer klokken for klokken 8 om morgenen? Solen har været op længe. What the fuck? Men det var faktisk også rigtig solrigt og lækkert her i går, lige det her stræk her. Nu er det ikke fordi, jeg vil tage tis på hende eller drille hende eller noget som helst, men de briller der, ikke også, som hun havde, og så de øjenbryn der. Jeg sidder bare og tænker, om det var en god idé. Det var hende, kvinden fra slutningen af sidste klip. Altså, jeg kunne ikke lade være med at more mig lidt på hendes regning. Det kunne jeg altså ikke. Jeg synes, det var sgu... Det så godt nok lidt skægt ud. Det så lidt mærkeligt ud samtidig. Jeg var lidt... Hvad fanden? Så de briller der, man kunne ikke rigtig se, om hun smilte på grund af brillerne. Fordi de var lidt i vejen for øjenbrynene. Så, som regel så smiler man også mest med øjnene. Det er jeg godt klar over. Men smiler også igen med munden, ikke? Men du kan jo også smile med øjnene. Jeg synes sgu, jeg havde svært ved at se hende smile. Fordi der var et eller andet mystisk over hendes ansigt. Det så sgu lidt skægt ud, det gjorde det godt nok. Nu skal vi holde op med at være onde med folk, og tage tis på folk og alt muligt andet. Det er midtbus, den kunne ikke hilse, det var en grim midtbus. Men sådan er der, og nogle af dem de er lidt højere røvet end andre højere røvet. Så nu skal vi ud i skoven, og så skal vi se om... Jeg sad lidt og overvejede. Nu når jeg ikke har mit kamera med, burde jeg så lave en timelap derude. Altså sådan en panorerings-timelap. Fordi det ser eddermame godt nok... Prøv lige kigge. Ej, I kigger lige den vej. Jeg har haft i helvede på hjemme at tage sammen. Og så over i Oplev, der er de lige sat sådan en dims op, hvor man sådan skal overveje. Er jeg arbejdskørsel, eller er jeg ikke arbejdskørsel? Er jeg beboerkørsel? Nej, det er jeg i hvert fald ikke. Jeg bor ikke herinde. Jamen, så må jeg være arbejdskørsel. Så jeg beslutter mig selv for, jeg må være arbejdskørsel, for jeg kører børn til skole. Det er mit arbejde. Det er sgu godt nok. Så jeg kørte lige. Men så var der ikke nogen skilt ned i den anden ende. Det forstår jeg så ikke ski af. Det gør jeg faktisk ikke. Og hvorfor skal man så tage en mega omvej? Altså, så kunne de kraftedeme lige så godt lede folk ned igennem en Oplev. Det vil sige så, en regnvåd nat med varme om morgenen. Vi har 18 grader varme lige i øjeblikket udenfor. 20 grader indenfor. Så er sandsynligheden for omstændighederne korrekte. Jeg tror, at skøjne har været nede og ligge ham der. En cyklist, der har været nede og ligge. Han kan bare køre ordentligt. Det er ikke vores skyld. Han var bare bende galt til at strisse sig. Jeg sidder kun og kigger efter det der skide lys. Jeg synes ikke, jeg oplevede det derovre. Og det er så også, fordi jeg har en Mercedes i måsen. Men det er ikke en bus, en Mercedes. Det er bare en Mercedes. Det er faktisk en Vito. Cardi Vito. Nej, vi tre. Kæft, hvor er det dårligt. Vi satser. Nej, der er ikke en skid at komme efter. Ikke en skid at komme efter, du. Det var ejnerhessel.dk, du. Han overhalede lige, du. Jeg havde ikke set ham i overhalde, så jeg røvede med ham. Men han holdt så øje med... Hvad fanden laver du, mand? Har du set det? Nej, jeg må bare ligge ud til striben. Det må jeg gerne. Det står der ikke noget om, jeg ikke må. Jeg må ligge helt ud. Jeg må bruge min egen vejbane. Så længe jeg ikke piller skilte eller spejle andre folk. 1, 2, 3. Det må jeg. Så længe jeg ikke piller noget af andre folks biler, så må jeg gerne. Og så længe jeg ikke har selv noget til at stikke ud over, som kan rise andre folk, så må man gerne. Men det er bare sjovt nok, hver eneste morgen, så har jeg en meget, meget smal vej, jeg kører på. Og der synes jeg er kraftigt, at folk de ligger lige tæt nok. Lige tæt nok. Det er ikke løb. Jeg kører over tanker, og så ses vi senere.
Vi rammer 16.40 i dag. Jeg ved ikke lige, hvad fanden vi kørte i går. Jeg kan ikke huske det. Jeg kan ikke huske det. Men det er sikkert vigtigt. Det vindue, I kan se dernede i loftet, der kan I se en lysplet. Yes, det er sådan en tagdims. Den tagdims, den kan stå på tre måder. Og den ene, det er, at den er hævet i bagenden. Og du så gerne vil have luft igennem bussen, er det den mest exceptionelle måde at gøre det på. For så åbner du din vindue herude, og foran her, den der, og den derovre. Så åbner du simpelthen dem. Og så fiser luften her lige gennem bussen, fordi at du lader vinden komme ud, i stedet for at putte den under pres. Hvilket du gør ved, at du vipper den modsatte vej. Så får du vind ind to steder, men så står vinden bare stille dernede. Og det hjælper ikke rigtig noget. Hvorimod, at den der så hjælper aller mindst, som jeg ser allerflest chauffører køre med, det er, at du hæver den fuldstændig om bag, og så tænker jeg, det er fandme bare underligt. Og så ikke have åbent vinduerne ordentligt købet, så er det bare endnu mere underligt. Jeg har fået et opkald af Überfyrsten, eller faktisk så ringede jeg egentlig op til Überfyrsten. Det var sådan, det var. Det var rigtigt, det var sådan, det var. Jeg har ringet op til Überfyrsten for at høre ham ad. Nej, fanden gør jeg? Jeg ringede op til ham for at spørge, det er rigtigt, det var sådan, det var. Jeg ringede op til ham for at spørge om den her dreng her, som bøvlede sidste år også, og som bor ikke så langt fra mig, men går på skole og gider ikke rigtig i skole. Forklaringen den er lang. Pointen er knejten, jeg ringer efter for at høre, om han er kommet i skole, er ikke kommet i skole, er det første, han spørger om. Eller det første, han siger det faktisk. Han svarer bare nej. Jeg vidste godt, hvad mit spørgsmål vil være. Så jeg ringer op til ham og siger, ja, det er Brian. Nej, siger han. Nå, okay, fint, så smutter jeg igen. Han siger, så siger jeg 140. Ja tak, siger han så. Nå, okay, så jeg behøver ikke sige mere. Fint. Så vidste jeg godt, det var 13.35. Så jeg er på vej over til Arden Skole for at hente børnene derovre, lige inden min egen skolebørn. Så der er sgu styr på skidt, ikke skidt på styret, hvilket er lidt lækkert. Det var godt nok. Det er tosset fint. Hov, der kommer en lastebil. Men jeg er på vej over til Arden Skole, og det gør jeg så, fordi det er bare mega god til. Og så kører jeg derover, og så ses vi lige omkring min egen skolebørn, for de skal også hentes. De skal jo både frem og tilbage. Nu har jeg købt frem, så nu skal de tilbage. Yeah. Jeg er ude på Lars Tønskis gyngemark, og det kan jeg godt sige dig for satan. Nu skal du bare se her, hele bussen den hopper bare lige om lidt. Lige her. 3, 2, 1. Bum! Hvis du ikke kan se det, så er det bare træls, fordi det er sådan, det føles. Om det er godt for dækkeren, det ved jeg ikke. Om det er godt for bileren, busseren, køretøjeren, jeg ved det ikke. Men det er imellem godt nok træls. Altså, lige få en rigtig vejfræser til at køre heroppe af, altså lige fræser der til. Det kunne gøre underværker. Jeg har fået noget, der vibrerer nedenunder, det tror jeg ikke, det er meningen. Eller også så var det simpelthen, fordi det var en traktorspor, jeg kørte i. Traktorspordæk. Dækspor fra en traktor. Ja, lad brød jæs, man. Jeg har fået sat de der forbistede børn af. Nu må jeg nok heller lige trykke ny tur og køre ind i den hæk der, og så kører vi lige ind i hækken der. Det var bare hyggeligt. Tjekker lige ud, hvad der sker. Jeg er færdig med de skolebørn der. Nu skal vi bare over og have min egen skolebørn. Tænker jeg. Det håber jeg i hvert fald lidt på, for ellers så er jeg eddermame det forkerte sted lige nu. Og for Überfyrsten, godt nok, der får en travlt med lige at få fundet en løsning på, hvad det sådan er for en situation, vi er sat os i. Det var der ikke noget af. Han klarer ærteren, han klarer skærerne, han klarer alt muligt, han er bare så dygtig. Han er en dygtig lille papegøje, Frans. Jeg er på vej over efter mine skolebørn over i Skørping, og så er det sådan set det for et år. Jeg beklager meget den der mystiske afbrydelse omkring loftlem og sådan noget der. Det er faktisk et stykke, som jeg har gået og tænkt på, at jeg vil lave i et par dage. Og det er så ikke lige gået helt efter planen, fordi så har jeg glemt det, og så synes jeg ikke, det passede ind. Og så havde det ikke rigtig noget med sagen at gøre. Og sådan noget. Nu så jeg igen i dag en kollega, der kørte rundt lige præcis med loftlemmen åben i begge ender. Min tankegang, det er, okay, fair nok, du kan godt åbne op og så få luft ind af vinduerne her, og det kan godt sive bagud. Hvis du lukker de her vinduer, så hjælper det ikke rigtig noget. Fordi så ligesom om, så fiser luften bare igennem den der plade der. Hvorimod
lukker du bagenden ned, så skovler du måske luft ind, men du har ikke rigtig nogen andre steder at putte det hen. Hvorimod har du sådan en bus, for eksempel, hvor du har tre luftlemmer eller to, så vil det være mega smart at åbne den forreste i skovlen, kørselsretning, ikke? Sådan der. Og så den bagerste, sådan der. Fordi så skovler du luft ind, og så lader du det sive ud et andet sted, ikke? Fordi når du kører, så er der jo ligesom luftindblæs, så hjælper det ikke noget at have to skovle, fordi for det første, så den, der er forrest, den forreste, ikke? Den skovler al luften, så der egentlig ikke rigtig er noget til den nede bagved. Så er det bedre at vende den om, så den ligesom kan sørge for, at der er gennemtræk i stedet for, at der er to, der forsøger at tage luft ind, også selvom der ikke kan få luft ind. Altså, så laver du sådan set bare overtryk, jo. Man skal sgu lige tænke sig lidt om, ikke også? Bare lige lidt. Bare lige lidt. Det vil jeg rigtig godt lige at tænke sig bare lidt om. Nå, det var sådan set bare lige det, jeg vil sige. Så at få det ud af verden, få det af hjertet, få det væk fra køsystemet, skulle jeg sige. The meat system. Vi ses, når skørvingsbørnene, sådan skolebørnene i børn. Når de børn der lige sættet af dog, så ses vi senere dog. Okay, godt. Hej. Så var det den dag dog. Den dag der dog med det der, det der, du der, det der. Dømmer Didriksen, dømmer delen dyt med dusk dom dog. Der. Ja. Yeah. Men det må han jo selv om. Det er hans fejl. Det er hans problem. Det jeg bare vil sige her, det er, jeg er færdig for i dag. Jeg er på vej hjem. Jeg har smidt alle børnene af. Sidste skolebarn skal ikke med de næste to dage, fordi hans mor er vist enten på vej over til min, eller gået over til min. Det er sådan lige der, det er jeg sgu ikke rigtig dum. Jeg har ikke hørt noget fra moren, så det jeg skriver lige, og så spørger lige. Bare lige for at være sikker, ikke også? Fordi man ved aldrig med sådan nogle balamabørn der. Det gør man altså bare ikke, og det gør det lige. Det gør man ikke. Så vi tjekker lige, kontrollerer lige og sikrer os lige. Ja, det er en gravmaskine, der gør mig dernede. Ja, så gør jeg da i hvert fald lige sådan her. Ja, det kan jeg godt love dig for dig. Det kan jeg godt love dig for dig. Det gør lige sådan her. Det gør lige sådan her. Ja, det var godt dygtigt, dreng. Hvad er det, så gør jeg så? Motherfuckers! Lastbil med gravko på. Og der var en, der havde set det, så nu kan gravmaskinen, lastbilen, komme herned og grave lastbilen med maskinegravning. Så er spørgsmålet bare, om de forstår det oppe i krydset. Nå! Men som sagt, så er jeg på vej hjem, og det bliver mega godt, at jeg skal hjem og holde fyr. Det er onsdag, så det gør det selv. Der er ikke så meget at sige. Det har været en underlig dag. Der er også på dig. Jeg aner ikke, hvem du er. Du er bare inde i mit kvarter, så jeg hilser på dig, fordi jeg er en høflig motherfucker. Ikke? Sådan er jeg bare skruet sammen. Det er sådan, jeg er vokset op. Jeg er vokset op høflig. Satens høflig. Jeg kunne godt trænge til at klippe noget hæk. Du var naboen, hvad det gang. Men det er en af de ting der. Jeg vil gerne have det hele overstået, når jeg er i gang. Jeg gider ikke gøre det. Altså sådan. Først den ene dag den ene side, og så lige den anden dag toppen, og så lige den tredje dag midten. Nej, jeg vil bare gerne have det hele sådan, bum, så gør vi det. Så er det overstået. Flaf, så skal jeg kun låne traileren over ved naboen en dag, i stedet for tre dage. Jamen, og så det der med, så skal vi lige have fundet tiden til det også. Hvornår har jeg tid til at kaste mig over den skide hæk, og få den dræbt og kvalt og smagret og smagerklippet? Det har jeg i hvert fald ikke lige forløbet. Det føler jeg ikke. Men min hæk, som sagt, ude på den anden side, den er så godt som væltet. Så det er lidt noget pøs, det er lidt noget lort. Men jeg går alligevel med nogle tanker om at grave alt op. Altså lege en gravmaskine, grave alt op, hvad jeg har buske. Så det er måske en container og så en minigraver i en weekend. Men det kan godt være, at man skulle have noget motorbøgerværk for ligesom at kunne få det derud. Det kunne ikke være en god idé. Jeg overvejer at grave hækken op om på den anden side. Går med et drøm og et ønske om at så plante et hegn. Plante et hegn om på den anden side, i stedet for den skide hæk. Drømme, de må vente. Det bliver i hvert fald ikke i dag. Og det, jeg tror heller ikke, det bliver i morgen. Jeg tror måske, hvis det skal være noget, så kan det godt gå hen og blive på næste år, eller næste år igen, eller på et andet år. Det er også stor mulighed for. Nu begynder det at gå hjem og regne. Tusind tak, fordi du kiggede ind. Mit navn er Brian, og så må du endelig holde den flyvende, til vi ses igen. Moin så længe nu.